Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme en video om at skifte skole. Jeg har egentlig længe gået og tænkt på, at jeg vil lave sådan en ny serie på min kanal, som hedder En Snak Om og så et emne. Det der er med den her serie, der hedder En Snak Om, det er ligesom, hvor det er, jeg snakker ud fra mine erfaringer og hvad jeg har gennemgået i livet. Altså, hvor jeg kan give jer nogle råd ud fra, hvad jeg har oplevet, og måske fortælle min egen historie indblandet og sådan. Jeg skal høre, at du måske ikke er den eneste, der har prøvet det her eller andre ting, fordi jeg har selv været rigtig, rigtig mange ting igennem i mit liv. Så jeg tænkte, at det kunne være mega fedt at sådan dele det med jer, fordi jeg ved bare, at der er rigtig mange, der sidder derude og har problemer. Så, og jeg vil bare rigtig, rigtig gerne hjælpe. Altså, det betyder så meget for mig at hjælpe andre. Men ja, det er egentlig bare sådan en serie, hvor der er sådan en snak om nogle ting, der går ondt i livet, de svære ting i livet. Altså bare sådan, ja, en snak om alt muligt, der kan være svært. Og det, jeg i dag vil snakke om, det er skoleskift. Og jeg har selv skiftet skole, og det fortalte jeg også i min video, hvor der er snakket om mobning, sådan noget, en snak om mobning. Men ja, da jeg snakkede om mobning, der var der nogen, der faktisk skrev i kommentaren, at om jeg ikke kunne lave en video om at skifte skole, og jeg har faktisk før filmet en video om at skifte skole. Men jeg lagde den aldrig op, og jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg gjorde det. Jeg tror ikke, den blev god, følte jeg. Tænker, at jeg i dag vil snakke lidt om dengang, jeg skiftede skole, og hvad jeg gjorde, og give jer en masse god råd til, hvis du skal skifte skole. Hvis I har set min video om mobning, så fortalte jeg, at jeg skiftede skole på grund af mobning. Og det er korrekt. Jeg skiftede skole i 7. klasse. Ja, det var lige efter, jeg blev konfirmeret. Jeg havde været igennem mobning og så videre, og og den mobning, den stoppede ligesom sådan lidt, og der skete ikke rigtig så meget mere, og men mit liv, det var bare pisse irriterende, og jeg har fortalt i den video også, at jeg havde en depression på daværende tidspunkt, så det var rigtig svært for mig ligesom at, altså, jeg sad bare fast i et hul, altså, jeg kunne ikke rigtig komme videre, så jeg besluttede, at jeg skiftede skole for ligesom at starte på en frisk og få en ny begyndelse, og lære nogle nye mennesker, der ikke vidste, hvem jeg var, og folk behøvede ikke at vide min historie, fordi jeg følte lidt på min gamle skole, at folk de stemplede mig som hende der altid var ked af det. Og det er bare også træls at komme i skole, og folk tør ikke snakke til en, fordi tingene bliver sådan sur eller ked af det. Altså, jeg kan virkelig godt forstå, at folk har svært ved det, fordi det ville jeg nok også have. Men det var bare ikke rart for mig, og jeg havde bare brug for en ny start og et sted, hvor jeg ligesom kunne være, som jeg havde lyst til. Og ja. Men jeg var som alle andre også skide nervøs for det her skoleskift. Altså, holy, jeg var nervøs. Jeg ved godt, at der kan være rigtig, rigtig mange forskellige grunde til et skoleskift. Det kan jo være på grund af mobning, det kan være lyst, det kan være på grund af, at man er flyttet. Altså, det kan være rigtig, rigtig mange forskellige ting, og derfor kan det også være svært at sige, hvad man lige præcis skal gøre for ligesom at få et godt skoleskift, altså få en succesoplevelse med det her, fordi nogen de har ikke lyst til at flytte skole, men er tvunget til det, og det er sådan lidt svært at lave sådan en video her, fordi det er jo ikke, man kan jo ikke sige, én ting er vejen frem, vel. Men altså, jeg skiftede skole, og det var en mega god oplevelse for mig, og folk de tog virkelig, virkelig godt imod mig, og jeg kunne virkelig have drømt om en bedre start. Det var bare rigtig, rigtig godt at komme væk, og også det der med at selv kunne lade folk danne sig et indtryk af mig. Altså jeg kunne selv bestemme, hvordan de ligesom så på mig som person. På nogen måde selvfølgelig. Man kan jo altid have et eller andet, ej, hende der, ikke også? Eller sådan noget. Altså, ja. Men jeg kunne opføre mig præcis, som jeg havde lyst til. Og det var bare rigtig, rigtig rart, synes jeg. Men ja, hvis nu du sidder derude og er blevet mobbet, og du kan ikke rigtig komme videre, men du tør bare ikke tage det der spring med skoleskift. For tænk nu, hvis at de mennesker, du så kommer hen til i den nye hverdag, at de så er lige så slemme, eller ej, mobber de mig nu også, det er jo min skyld det hele, eller et eller andet. Og nej, det sagde jeg også i min tidligere video, det er ikke din skyld, du bliver mobbet. Det er fucking de personer, der gør det. Så, altså man skal bare tænke, de mennesker, man møder, det er ikke de samme som dem, man har mødt før. Så jeg synes, altså mit råd det er, spring for helvede ud i det. Altså jeg synes bare, man skal virkelig springe ud i det. Man skal virkelig give det en chance, fordi for mig hjalp det virkelig meget, og jeg tror virkelig, det hjælper rigtig meget at komme ind i et nyt miljø, og folk ved ikke, hvem du er osv. Jeg synes bare, det er virkelig, virkelig vigtigt, at man tager nogle chancer nogle gange her i livet, og ligesom prøver noget nyt, i stedet for at sidde fast i de samme rammer hele tiden. Det er bare, man kommer ikke nogen vegne af at bare blive siddende. Og jeg kan virkelig, virkelig godt forstå, hvis man er nervøs for at skifte skole. Det skal man også være, altså det skal man jo være. Altså det er jo, man kan jo ikke bare skifte skole, så være mega cool med det og så videre. Det vil jeg ikke lige kunne forestille mig, at man kunne. Men jeg tænker bare, at lige så snart man kommer ind på den nye skole og så videre, så skal man bare virke så på
positiv og så åben som overhovedet muligt. Både lad folk komme til dig og gå selv til folk. Spørg, hvem de er, hvad laver de i deres fritid. Altså, virk interesseret i det her, i stedet for bare at sidde over hjørnet og være frikvarter og bare sådan, kommer der ikke nogen snak med mig? Nej. Tag selv initiativ til snak. Der er selvfølgelig mange, der selv kommer over og snakker til en, fordi at man er den nye, og det er spændende osv. Men man skal også selv tage initiativ, for det viser også, at man ligesom, man prøver, og man vil det rigtig, rigtig gerne, og det synes jeg virkelig, man skal. Måske har ens første dag eller flere dage ikke været så gode, og man har været sådan lidt, er det her nu det rigtige? Så giv det en chance. Altså, du kan ikke rigtig vurdere det, før du sådan har været i klassen i nogle uger, en måned eller to eller sådan noget, fordi du kender ikke folk, og de kender ikke dig, og der går lang tid, før man ligesom danner indtryk af hinanden, og man så lærer hinanden at kende og finder ud af, hvem hinanden er. Så man skal helt sikkert give det tid også at være åben og smilende og vise, hvem du er. Jeg gjorde også rigtig meget det her med, at jeg fortalte ikke min historie til folk, fordi jeg havde ikke lyst til folk, de vidste, hvad jeg havde i bagagen, fordi jeg ville ikke have folk, de skulle danne sig et indtryk af, at jeg bare havde været sådan en deprimeret person. Fordi man får bare sådan et helt mærkeligt billede af det. Så det er virkelig det der med, altså man bestemmer jo selv, om man vil dele ens liv med andre. Men jeg synes bare personligt selv, havde jeg ikke brug for det, fordi jeg følte ikke, at folk behøvede at blande sig i det. Jeg var ikke den person, som jeg var, før jeg skiftede skole. Altså man er ligesom lidt en ny person. Selvfølgelig er man stadig den personlighed, man har, så videre, men folk kan ligesom danne sig et indtryk af en. Og ikke altså, at den, man er præcis i nuet, i stedet for det, man var dengang. Så ja, det handler rigtig, rigtig meget om det her med at være åben og finde ud af, hvem er du som person, hvordan vil du gerne have, folk skal se på dig osv. Tænk det igennem, inden du skifter skole. Det hjalp mig rigtig, rigtig meget. Og sige til mig selv, hey, hvad vil jeg egentlig gerne have, folk de skal vide om mig? Behøver jeg at dele hele mit liv? Det behøver man nødvendigvis ikke, fordi folk kan godt lære en at kende uden at vide, hvad man før har været igennem. Og så er der jo nogle gange de her situationer, hvor man er nødt til at flytte skole imod ens vilje. Måske fordi ens forældre har fået nyt job og skal flytte eller et eller andet i den dur. Det sker jo tit. Og der tror jeg virkelig bare, at man skal se det som, altså ja, man kommer selvfølgelig til at savne sine gamle venner osv. Men man skal virkelig bare tænke, jeg kommer til at se mine gamle venner, altså jeg kan selvfølgelig tage hen og besøge dem, jeg kan stadig være sammen med dem. Måske kan du ikke være sammen med dem hver dag, hvis du flytter flere timer væk eller en time eller så videre. Men tænk det som, at du får nye venner. Men her handler det virkelig også meget om det her med at være åben og ikke tænke, ej hold kæft, jeg gider bare ikke flytte skole, hvor er det bare surt. Nej, jo, det kan godt være det er, men man bliver bare nødt til at ligesom at, ja, tage det med et gram salt, eller hvad man siger, altså. Værre er det ikke, fordi du kan få det pisse godt, og du kan få nye venner, du kan se nye sider af dig selv osv. Og for nogen er det bare mega godt, for andre er det bare mega dårligt, og ja, det er lidt svært at give råd til den her, fordi man skal bare, man skal lade være med at tænke, at ej, hvor er det surt. Man skal virkelig bare tænke det som en god mulighed. Og der skal helt sikkert være nogen, der kan lide dig, det skal du virkelig ikke tvivle på, for der er helt sikkert nogen, der vil kunne lide dig lige præcis som den du er, og ja, lad være med at tænke så meget over det. Men som sagt kan der virkelig være mange grunde til at skifte skole, og det er svært at sige, hvilken måde der lige præcis er bedst at skifte skole på, og hvordan man lige skal takle situationen osv. Og min råd, de er egentlig bare, at man skal være virkelig åben omkring det, man skal virkelig være sådan, yes, jeg vil virkelig det her, og det er bare mega fedt, og jeg vil helt vildt gerne lære nye mennesker at kende. Og tænk ligesom, at du får en chance for at vise en ny side af dig selv, en side, som du aldrig har kunne vise. For eksempel i min gamle klasse, der var jeg sådan lidt sådan, før i tiden var jeg klassens klovn-agtig, og man kan bare ligesom få, folk kan få et helt nyt billede af en, og det er bare mega fedt nogle gange, fordi nogle gange kan man blive sat i den der position, eller placering, eller hvad man kalder det, hvor folk kun ser en som det, ligesom jeg talte om det der med, at jeg var ked af det hele tiden og sådan noget. Så det er bare mega fedt, at man får den her chance for at vise en ny side af sig selv, og det er bare mega fedt, at man kan det, fordi det er sgu ikke så tit, man får den chance, fordi ja, det var vildt svært at få folk til at se en ny side af en selv, medmindre at man ligesom lærer nogle nye at kende. Jeg vil også sige, at hvis man skifter skole, så skal man virkelig, virkelig, virkelig også prioritere rigtig højt det her sociale, at man kommer til ting efter skole, altså hvis nu man tager ud og laver et eller andet i byen efter skole, altså sådan de der sociale arrangementer efter skole, i skole, weekender, jeg synes virkelig, man skal prioritere det, fordi
Man kommer bare ind i et fællesskab på en helt anden måde uden for skolen end i skolen. Fordi i skolen er man måske en person, uden for skolen er man måske en anden. Altså det kan jo godt variere sådan lidt. Men jeg synes virkelig, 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 man skal prioritere det højt. Og ja, snakke med folk og lære folk at kende, spørge ind til dem og vise, du er interesseret. Det hjælper virkelig, virkelig, virkelig meget. Jeg så håber egentlig bare, at I kunne bruge den her video til noget, og I kunne bruge mine råd til noget selvfølgelig. Nu kan jeg kun snakke ud fra sådan cirka, hvad jeg selv har gjort og oplevet osv. og synes, der virker godt for mig. Ellers må jeg meget gerne, hvis I har skiftet skole, skrive ned i kommentarboksen som nogle andre gode råd. Hvis I har nogle, så kan folk jo læse dem, hvilket jo er mega fedt. Så kan vi jo dele hinandens råd, og det er jo det, der er mega fedt ved de sociale medier, at man kan jo altid gå ind og læse, hvad andre har gjort. Men som jeg vil sige, alle mine andre, de har en snak med mig-videoer, så er I altid velkommen til at skrive til mig angående jeres problemer, skoleskift, mobning. Alle de her ting, som jeg tager op, både på Instagram og Snapchat. Jeg vil altid gerne svare og hjælpe, for jeg elsker virkelig at hjælpe folk. Og jeg har det virkelig, virkelig skidt med, hvis folk har det dårligt, og jeg vil virkelig, virkelig gerne hjælpe. Men ja, jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Giv meget gerne videoen et like, hvis I kunne, og husk selvfølgelig at abonnere på min kanal, hvis du ikke allerede gør det, og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!